IT Incorporated er en virksomhed i rivende udvikling. På grund af den stigende succes søger vi derfor nye og talentfulde medarbejdere. Hvert andet minut er der endnu en bruger, der opretter sig på et af vores mange populære websites. Vi står blandt andet bag Os med hund. Hesteuniverset, hvor du kan dele dine erfaringer og søge svar inden for samme interesse. Design og bolig viser tidens trends, hvor I sammen kan debattere og indsende forslag til indretning af jeres hjem. Nu også med køb og salg af nye og brugte møbler. Singleflirt, kåret som Nordens hotteste mødested for andet år i træk. Velkommen ind hos IT Incorporated. It's nothing. Unstoppable, we ain't bluffing.
Godmorgen, Lasse. Alt vel? Jo. Ja. Godmorgen. Husk nu, vi skal kigge på de der opdateringer inden næste release, ikke? Jo. Jo. Jeg skal lige have en kop kaffe, så er jeg klar. Hej, drenge. Så Jens. Hvordan står det til? Hvad har du lavet med din pande? En pande? Nå, det er ikke noget. Jeg havde det travlt. Så. Hvad fanden er min madpakke henne? Hvad så? Hvad skal der ske i dag? Jamen, Rasmus og Lasse skal lige have styr på de sidste rettelser, før vi kan gå i luften. Det er ikke så slemt. Carsten har givet os et par timer, så det er helt fint, altså. Nå, så vil jeg lige sætte mig og slappe lidt af. Tina, hun var sgu lidt hård ved mig i nat. Jeg skulle fandme tro, I var kaniner nogle gange, altså. Jeg havde hun for øvrigt ikke Tanna. Nå, jo, men det var jo i sidste uge. Jeg havde engang en kanin, der hed Tanna. Hej. Undskyld, jeg forstyrrer. Jeg skulle til et jobsamtale hos Carsten. Ej, undskyld, er jeg gået forkert? Nej. Nu skal jeg vise dig vej. Okay. Hold kæft, mand. Ej, nogle lækre brød. Janus. Bare have lidt pli. Lasse. Kæft, det bliver langt det her. Det glæder mig, at du kunne komme. Vi kan lige tage en rundvisning, så du kan se, hvad vi laver her hos IT Incorporated. Men ja, du har vel hørt om os? Ja da. Det er bare så spændende, det her. Ja, du fik jo lige hilst på vores fire IT-drenge, som primært sørger for vores infrastruktur. Som vedligeholdelse af vores server, database, optimering, trimning osv. Det er primært Janus og Jimmy, der tager sig af vedligehold, opsætning og klargøring af nye server, hvor Rasmus og Lasse mere er ind over netværket her i huset. Ja, så det er dem, du tager fat i, hvis du har netværksmæssige problemer. Nå. Ja, der er jo mange af vores medarbejdere, der er meget dedikerede til det, de laver. Vi skal naturligvis ikke forstyrre. Faktisk kan man sidde herude hele natten. Og det er naturligvis ikke noget, vi forlanger, at alle vores medarbejdere gør. Hele tiden. Ej, jeg forstod godt sten. Vi går videre. Kom, drenge. Hej, Carsten. Sådan. Drenge, det her, det er Carsten, som er vores administrerende direktør. Carsten, er det okay, hvis de tager nogle billeder af dig, du ved, til deres skoleprojekt? Ja, men selvfølgelig. Det gør jeg bare. Ja. Så er det også godt. Kom, vi skal også videre. Det er jo den slags, man lige skal give plads til. Det er jo trods alt vores fremtid, der gik der. Det må jeg nok sige. Vi er en IT-virksomhed med flere sider med forum, som folk kan abonnere på, og vi stiger konstant i besøgende på alle vores sites. Så er det sådan, ligesom sådan et bladmagasin bare på internettet? Ja og nej, både og. Altså, vi har jo alt fra design og bolig, også med hund, til dating-siden Single Flirt, som... Ej, det er rigtig sjovt, du siger det. Fordi den side, den kender jeg rent faktisk godt. Det er sådan ret... Som er et mødested for folk, der ønsker uforpligtende sex. Okay, altså... det er bare... Det er min veninde, som... Eller, jeg ved ikke, jeg har bare hørt om... Jamen, det her er så pigen, du skal sidde hos. Altså, hvis du får jobbet. Fordelen ved, at vi har ansat flere kvinder i huset end tidligere, er rent faktisk, at drengene er begyndt at gå mere i bad. Vi har ligesom fået en renere luft.
Og det var så aller sidste gang, jeg nogensinde spiste kål. Jeg før en biograftur. Jeg må hellere sige, at jeg kom hjem. Karen, hun hader, når jeg sidder hernede. Slap nu lidt af, ikke? Du skal da ikke lade dig styre af en kvinde. Det handler om at sætte sig i respekt. Jeg skal bare bede dem det samme som de andre. Æblejuice? Ja, tak. Hold kæft, det er pinligt det her, mand. Kom nu. Bliv nu lidt, ikke? Ja, bliv nu lidt og vær en mand. Ellers så ender det med, at du går i tøj, som hun synes passer til hendes stil. Ikke? Og til sidst så ender hun med at skal bestemme, hvornår du må se fodbold. Mand dig op og træde i karakter. Jamen, det er jo lige meget, hvad fanden jeg gør, ikke? Så retter hun på mig. Du hader jo at gå i ternede skjorter. Ja. Tag dig dog sammen. Værsgo. Tak. Hvad hedder du? Karoline. Det hedder min kusine også. Okay. Hvad fanden skulle det til for? Hvad? Ja, du snakker da ikke om kusiner, når jeg ligesom prøver at få hendes nummer. Jeg forstår egentlig heller ikke, hvorfor det er så vigtigt for kvinder med nipsting og pyntepuder. Det er kraftedeme for klamt. Prøv at høre. Jeg havde på et tidspunkt en pigeboende, ikke? I en kortere periode. Og lige pludselig fra den ene dag til den anden, så stod der Buddha-figurer og alt muligt lort over det hele. Så røg hun kraftedeme ud. Fik hun egentlig job? Lotte? Hmm? Jeps. Hun startede med det samme nede i hønsegården. Fandme sjovt. Hun havde sin madpakke med til samtalen. Hvem fanden gør sådan noget? Nå, men det skulle da et tegn på selvsikkerhed, ikke? Og en forventning om at få jobbet. Janus, for eksempel. Hvad? Altså, må jeg nu ikke flirte lidt, eller hvad? Jamen, har Tina eller Tina ikke en plads i dit hjerte mere, eller hvordan? Jeg forstår egentlig heller ikke, hvorfor du altid kan score, når du render rundt med Janni på maven. Prøv at høre, ikke? Tina har jeg i lige uger, og Tina i de ulige, ikke? Og eftersom jeg ligesom har fri i aften, så kan jeg sgu da godt lide, altså. Og desuden så er der ikke noget galt med mit tøj. Nej, men altså, hvordan kan du finde ud af det? Hvad mener du? Løber du ikke rundt på navnet? Nej, prøv at høre. Jeg deler pigerne op i farvekategorier, ikke? Mm. Så Tina, hun har en rød tandbørste, Tænder en blå, og piger en grøn. Og så samme farve i min mobiltelefon. Med en lille bemærkning, så jeg kan huske, du ved, hvor har jeg mødt dem, og hvad arbejder de med, og så videre, ikke? Det er super nemt. Altså, så selvfølgelig lige bortset fra den ene gang, hvor jeg kom til at skrive til min mor, at jeg vil tage en hårdt på køkkenbordet næste gang, vi sås. Hvordan kom du lige ud af den? Nej, men jeg benægtede bare alt om et kendskab til den sms. Altså, du ved, benægt, så går det i sig selv. Jamen, hvorfor beder du så ikke bare tænderne om hendes nummer? Jamen, der er hele tiden kunder omkring hende. Det går sgu ikke. Hvorfor går du ikke bare op og giver hende et sæd med dit nummer? Og siger, tag den her, og ring, hvis du får lyst. Så kan hun jo selv tage stilling til sæden, når hun er fri. Giv mig den serviet. Jamen, er hun ikke ligesom 20 år yngre end dig, eller? Hun er da totalt klar. Det kan I sgu da se, altså. Skal I bare se, hvordan man gør, dreng? Hej. Hej. Her er mit nummer. Er der noget, du har brug for? Er der noget, jeg kan hjælpe dig med? Undskyld. Her er mit nummer, hvis du skulle få lyst til at ringe. Du er desværre alt for gammel til mig. Desværre. Rasmus, for fanden. Du kan sgu da ikke blive ved med at lade Karen styre dine kostvaner. Skulle du ikke til at passe din skrueopligger, hva'? Lotte kommer ind til jer i dag og ser lidt på, hvad det er, I går laver. Jeg vil godt have, hun får en føler med alle afdelinger. Jamen, vi skal flytte databasen for single flirt over på en anden server i dag.
Er det et problem? Nej, overhovedet ikke. Kom du bare over til serverrummet kl. 1. Skal vi nok vise dig, hvordan man gør. Det er lokal 80D. Okay. Hun kunne godt være farven lilla. Hvor er hun lilla henne? Så skal det. Ja, og vi skal have det på. Nej, det er ikke det. Den skal. Hvad, kan du klare det? Eller skal du have hjælp? Hvad? Nej, det er hurtigt i orden. Vi skal bare flytte alle brugerne over på den nye server, så. Du siger bare til, hvis det er. Ja. Det var den der. Yes. Så. På. Og så. Der var det. Har du Esbjerg? Eller har du, er du glad for at være her ellers, indtil videre? Ja da, I er jo alle sammen super søde. Jeg kan heller ikke rigtig vente med at lære alle sammen rigtig at kende. Ikke? Har du en kæreste? Ja. Nej. Eller, jo. Jo, det har jeg. Nå, okay. Det var heller ikke, fordi jeg var ude på noget, jo. Nej. Det. Så tror jeg heller, vi må gå ind til de andre nu, så. Ved du hvad? Går du bare i forvejen ind til de andre, ikke? Så jeg skal lige trykke på den knap her, ikke? Så. Okay. Så, nej, den. Nej. Så. Er der noget særligt, de leder efter? Ja, tak. Ternede skjorter har I andre farver end den her? Desværre ikke. Det er vores sidste udgåede model. Nå, det er fint. Tak. Her, prøv det her. Så jeg tænkte på, kan vi ikke prøve at gå lidt længere op ad gaden eller sådan noget? Se om der er noget mere ens farve eller sådan noget. Shit. Prøv nu bare det der, ikke? Jeg hader de bukser, hvor man kan se tissemanden gå ned ud af benet på den. Ja, se. Kom han frem. Buh. Hallo? Du bliver nødt til at komme ind. Kom ind? Hvad mener du? Jeg kom ind på jobbet, selvfølgelig. Karen, hun har planlagt, at vi... Jeg har planlagt med Karen, Rasmus. At vi... Hvad sker der? Kom nu bare. Jeg har ringet efter de andre. Det er mega vigtigt. Rasmus, hvad nu? Vi er inde på arbejde.
der er sket noget. Så det er, det er mega, som er mega vigtigt, ikke? Vi har jo lavet planer med mor. Vi skulle se billeder fra Mallorca-turen. Hvad er det her for noget, hva'? Jeg håber kraftedeme med det vigtige. Karen, hun er pissesur, mand. Det må være en fejl, det der. Nope. Den er god nok. Jeg hørte Lotte, hun havde en profil, og så vil jeg lige tjekke hende ud. Så fandt jeg det der. Men Karen, det kan sgu da ikke passe, mand. Vi har sgu da ikke nogen problemer. Det er jo heller ikke, fordi jeg ikke vil over til hendes mor, vel? Hvor fanden skulle hun knalde udenom, mand? Hun har jo ligesom en profil. Og der står, at hun søger andre med samme interesser. Hvad mener hun med elsker at mixe nyt med gammelt? Det lyder sgu da vildt ulækkert. Nej, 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 nej. Det her, det kan jo ikke passe for helvede. Karen, hun hader sex. Hun siger altid, at jeg bare kan gøre det med mig selv, hvis jeg har et problem. Har du problemer? Too much information. Hvad så nu? Hvad? Jeg må ringe til hende. Det her, det kan jo ikke passe, vel? Vi elsker jo for fanden hinanden, ikke? På en eller anden måde. Slå nu lige koldt vand i blodet og tag det roligt. Hvad fanden, Lasse? Lisette, hun har kraftet med os. Hvad? Nej. Hvad fanden? Er jeres kone bare skrubliderlig, eller hvad? Jeg er sgu da heller ikke særlig opfindsom at bruge deres egne navne og mailadresser. Hold nu kæft. Kvinder. I er bare så forudsigelige. Lad mig lige komme til. Det er løgn! Og Julia fandt mig også på! Sig mig lige en gang, altså. Er alle jeres kvinder bare totalt sex freaks, eller hvad? Det er sgu da heller ikke særlig kvikt, at de har brugt deres profilbillede fra Facebook. Hey, prøv lige at tjekke, om Janne også har en profil. Stop, Janus! Det er kraftedeme ikke sjovt, det her. Jamen, jeg gider ikke finde mig i det her. Jeg tager hjem. Det kan du sgu da ikke, mand. Altså, vi må jo ikke snage i profilerne. Det er jo fyringsgrund. Du ved sgu da, hvordan Karsten og firmapolitikken er. Men hvad kan vi så gøre? Hvad? Altså, prøv nu at høre. Når vi ikke kan sige noget til nogen. Prøv nu at høre. Vi må kigge nærmere på det. Og så må vi jo lægge en plan. Ikke? Lad os mødes på Vigus i aften. Elsker du mig egentlig? Hvad? Elsker du mig? Ja, skat. Du er min pussenussegøj. Hvad ser du egentlig i mig? Jeg er bare sådan lidt... Skat, du er den dejligste mand i mit liv, ikke også? Hvad mener du med det? Har du flere eller Nu er du altså fjollet. Jeg smutter lige.
Fik I styr på det inde på jobbet? Rasmus, fik I styr på det? Hvad? Hvad er der galt med dig? Jeg skal mødes med drengene senere. Ja, du ved ham, Jimmy. Han har problemer igen. Så jeg bliver nødt til at tage dig ind og være der for ham. Ja, selvfølgelig. Han ser altså også noget sølle ud. Mm. Jamen, så finder jeg bare på noget at lave selv. Jeg havde nu ellers håbet, at vi to vi skulle se en serie i fjernsynet. Ja, nu hvor Emilie er hos mor. Oh, ja. Du finder jo altid på noget, ikke? Jo, så tror jeg, jeg sætter mig ved computeren og får ordnet nogle ting. Ja, det gør du vel. Hvad sagde du? Jeg siger, jeg går nu. Hej. Hej. Hallo? Hvor fanden bliver du af? Jeg har lige fulgt efter Lisette. Hvor er du henne? Vi skal jo mødes. Jamen, jeg står ude foran vaskeriet. Jeg tror, hun er ude på noget. Vil du have tid, de lukker her? Jeg tror, det er klokken 22. Gud, hej Kenneth. Lisette? Ej, var det længe siden. Var det dejligt at se dig igen. Hej. Det føles som en evighed, siden vi gik i folkeskole sammen. Det er bare løgn, det her. Skal vi følges, eller mødes vi bare derhenne? De andre er også på vej. Den er god nok. Lige sætte mødes med en. Jeg tror, det er deres faste mødested. Vi skal nok finde ud af, hvad der foregår. Lad os nu mødes derhenne, så taler vi om det. Nu skal du ikke gøre noget dumt. Det skal gennemtænkes, det her. Hvad så din trusetiv, hva'? Hvad handler det der om? Hvad? Det var bare en, jeg kendte. Vi gør altid sådan, når vi ser hinanden. Helt sikkert der. Hvor er de andre? Jamen, Janus ville vist ringe til Lasse for at mødes. Okay. Jeg fatter ikke en skid af det her. Det giver jo ikke nogen mening, mand. Men det var altså en, jeg kendte. Skulle det ikke hende, det er kramperne derhjemme, ikke for fanden? Kom. Så finder vi de andre, og så får vi også en rigtig god snak. Hvorfor lige Julie, mand? Hvad fanden laver du, din nar? Det var sgu ikke lige mening. Hvad fanden har du tænkt dig nu? Jamen, jeg kan da bare lige prøve... Du skal ikke røre min bil! Nu slapper du kraftedme af! Det er jo for helvede ikke verdens undergang, det her, vel? Det er bare en lille ris, ikke? Jeg er ligesom forsikret. Eller det har du aldrig hørt om, hva'? Du måske ikke gå i skole, eller forstå noget af, hvad jeg siger. Og må jeg så få min sodavand igen?
Det var fandme pænt af dig at løbe. Jeg gik i panik, okay? Fik du din flaske igen? Der var pant på. Ja, det kan man godt sige, jeg gjorde. På en måde. Hey, drenge, rolig, slap lidt af, mand. Hvad fanden mener du? Bare fordi du ikke er i fast forhold og selv har en profil derinde, så er det da ikke det samme, som ens kæreste går der bag ryggen, vel? Altså, hvor fanden ved du fra, at jeg har en profil? Hvad? Det har jeg bare Hvorfor fanden har du overhovedet været derinde? Det ved du sgu da godt, du ikke må. Så er du ikke en skid bedre end din dame derhjemme, vel? Tag nu roligt for helvede. Ja, ja. Men jeg siger også bare, at det undrer mig. Ikke? Altså, har du så været inde og se mine dillerbilleder, eller hvad? Nej. Nej. Altså, jeg kiggede kun på billeder. Eller, prøv at høre, prøv at høre. Det her, det gider slet ikke. Okay. Drenge. Det her, det handler om, at vores damer går bag om ryggen på os, okay? Altså, når du nu alligevel har været derinde, Klasse, hvorfor laver du så ikke bare selv en profil? Du har lige set i sæt at være sammen med en anden mand, ikke? Ja. Lisette kan rende mig et vist sted. Prøv lige at høre her. Jeg kender en som undercover, eller hvad fanden sådan noget hedder. Så han kan hjælpe os. Ikke? Og vi bliver nødt til at få nogle beviser, før vi kan finde ud af noget som helst. Jeg har da tydeligt bevis. Hvad fanden har du ellers brug for? Han kan ikke lide lort. Men du kan jo ikke sige en kilometer, vel? Det hedder heller ikke en meter. Gutter! Jeg har en plan. Hvor er Janus? Jeg finder ham. Hvorfor har du Janni på dit firmatøj? Det er sgu da mega cool. Og Carsten, han har heller ikke sagt noget til det. Min største ønske, det er, at jeg skulle bare møde hende. Jeg tror sgu, jeg besvimer, hvis det sker. Janus, kom med. Det er vigtigt. Hvad så? Hvad sker der? Nå. Måske en af jer kan komme på min trøje, hvis I forstår sådan en lille en. Ses, Pia. Har du fået ordnet det, du skulle ordne? Ja. Mm. Nå, jeg forresten, Nadia, kan du ikke gøre klar til, at vi kan opdatere design- og boligdatabasen? Jo, jeg skal nok se på det. Tak. Hvad er det? Det er min datter. Hun havde noget med sin fod, så jeg tog hende med på job. Jeg har et stempet brev til dig. Du kender min holdning. Børn, de smitter og lugter. Og det er jo ikke nogen vuggestue, vel? Nu skal du høre her, min fine ven. Jeg går faktisk i børnehave. Jeg har bare ondt i min fod. Og desuden lugter den ikke, fordi jeg har været i bad i går. Her, jeg har stændt et brev til dig. Hvad er det for en plan, du snakker om? Jeg kender en, der kender til alt det der med at spionere. Og jeg har skrevet til ham på Facebook. Der er sgu da ikke nogen, der reklamerer med, at de spionerer for helvede. Så er det ligesom ikke hemmeligt. Ja, det stinker altså. Undskyld. Godt. Hvad har du fundet ud af? I aften, der skal vi mødes med Johnny, som jeg kender fra folkeskolen. Han kan helt sikkert skaffe os nogle beviser. Prøv lige at høre en gang, at det her ikke ved at løbe fuldstændig af sporet. Bare stol på mig, okay? Lasse, for helvede, altså. Det stinker stadigvæk. Undskyld. Ja, vi fik kål i går. Ej, for helvede. Tror jeg kommer. 200 kroner? For hvad? Jeg har ingen penge.
Altså, drenge, kan jeg byde på noget lækker? Jeg skal bare bede om deres vand. Jimmy, for helvede! Vi vil gerne bestille 4 øl. Du kan sgu da ikke bestille et glas vand, for helvede. Det er sgu da alt for mistænkeligt. Undskyld, jeg gik i panik. Slap nu af. Johnny sidder lige dernede. Hej, Johnny. Fedt, du kunne komme. Du skal sgu da ikke sige mit navn, for helvede. Der er nogen, der ved, jeg er her. Har I pengene med? Pengene? Vi skulle da ikke aftale noget med nogen penge. Prøv at høre, jeg kommer ikke og giver god råd gratis, vel? Har I penge, eller hvad? Så har du MobilePay? Eller andre former for elektroniske overførsler? Nå, hvad er problemet? Vi er opdaget, at vores damer de knalder udenom, og vi har brug for nogle beviser. Hvad skal vi gøre? Kan I rydde sig vejen? Hvad mener du? Ja, så skal jeg have flere penge. Hey, rolig nu. Altså, hvad kan du hjælpe os med? Prøv at høre. Mød mig i morgen her, ikke? Så har jeg fundet ud af mere om jeres kællinger. Men jeg skal have flere penge. Penge? Hvad skal du have for det her? Du har da allerede fået lidt. 5? Vi kan da ikke skaffe 5.000 til i morgen, uden at vores kone opdager det. 5.000? Ja, jeg har 5.000. Altså, vil I have hjælp, eller hvad? Prøv lige, vi finder ud af noget. Kom, vi smutter. Elektronisk overførsel var en dårlig idé, ikke? Yes! Kan jeg købe på kredit? Altså bare til i morgen? Det hele virker bare som en rigtig dårlig idé. Undskyld. Hallo. Hej, jeg er Mie, jeg er jeres nye praktikant. Carsten sagde, jeg skulle være med dig i dag. Kan du ikke tage fat i Janus? Jo. Nej, ved du hvad, det er sgu nok en dårlig idé. Kan du ikke tage dig ned til Lotte? Hun sidder nede med pigerne i design og bolig. Det er den vej. Jo. Hvor fanden bliver Janus af? Så lang tid kan jeg da sgu da heller ikke tage at gå på lokum. Altså, hvorfor skulle pengene være i små sedler i en alukuffer? Johnny går op i det, okay? Ja, og hvis det kan hjælpe os, så er det jo skide ligegyldigt, ikke? Jeg har også alle pengene værd for den sags skyld. Har I pengene med? Ja. Okay. De er der alle sammen. Hvad så nu? Jeg har undersøgt det nærmere, og den er god nok. Jeres kæreste er alle sammen utro. Jeg vidste, mand. For helvede, altså! Hvad bygger du det på? Undskyld, er det dig, eller er det mig, som er detektiven her? Jeg siger bare, har du noget konkret? Har du nogle beviser? Altså, det er for helvede begrænset, hvad du kan finde ud af. Især når ikke vi har fortalt, hvem vi er, eller hvem vores kone er. Ej, det gør du! Jeg kan godt komme ud! Hey.
Du kan komme ud herfra. Hvor tror du, du skal? Ja, det var fandme den dummeste idé ever. Hvad fanden gik galt, mand? Jeg troede, jeg kunne få halv pris, hvis jeg kun rørte ved hendes ene bryst. Hey, you guys. You were up for some fun? No. We's no interest. You don't have any money? I'm a good deal. Go away. We no interesting. Go home to your wives, you idiots. Lidt idiot er vi vist. Er det okay? Jimmy, du er simpelthen nødt til at fortælle mig det igen. Så du fik Rasmus albue i øjet? Jamen, det var også bare rigtig uheldigt, at jeg går ind foran, ligesom Rasmus, er ved at sætte de der computer op på en hylde, ikke? Og de er faktisk rigtig tunge. Og så er det, at Rasmus vil over hjælpe med den, jeg står med. Og så kommer vi bare for tæt på hinanden, og det bliver for klemt, og så kommer hans albue bare for tæt på øjet. Og så... Det virker altså mærkeligt. Gud, hej! Åh, hej! Hej med jer! Hey, hvad har du nu lavet? Det ser da fuldstændig sindssygt ud, det der, mand. Hvad fanden er der sket? Jamen, det var jo albuen. Albuen? Ja. Hvad er du faldet, eller hvad sker der? Nej, det var i går. Da vi satte de der computer op. Hvad laver I så her i dag? Ja, de er jo nok kommet for at kigge på en køkkenvask, Rasmus. Kan jeg lige tage med dig, Dagbæk? Hvad? Ja, selvfølgelig. Hvorfor helvede skulle jeg også dukke op lige nu? Det er fordi Karen, hun vil ud og se på bil, og den skal absolut være rød, og der skal være plads til 7 personer i den. Og jeg fatter ikke, hvorfor vi har brug for en børnecontainer, når vi kun er 3. Nej, jeg mener, hvorfor skulle du komme med en anden forklaring? Søg noget særligt. Hvad? Jamen, det... Se. Nu flørter de fandme også med ham, du. Hvad er det i gang i, hva'? Det finder man fandme ikke i. Hey, rolig. Du er nødt til at lave profil. Det er fandme nej, du. Jeg tror, at vi har set rigeligt, du. Du kan godt spare dig. Rasmus. Hvad gik det der lige ud på? Hvad siger du til den her, ellers? Måske i rød? Hej. Hvad så? Ikke så meget. Kan jeg komme forbi? Kan du ikke lige hjælpe mig med noget? Altså, kom lige med. Ja, jeg skal nok komme over til dit bord bagefter, okay? Lasse, jeg vil godt have, at du går ned i udviklingsafdelingen og spørger Tommy Udvikler om status på den løsning, jeg ønsker på den nye brugergrænseflade på design og bolig. Men du ved jo med Tommy Udvikler og forandringer. Fortæller du mig, at du ikke kan løse en lille simpel opgave? Men du ved jo... At... Skal jeg finde en anden til at udføre dit arbejde? Nej, selvfølgelig ikke. Jeg skulle høre en status på den brugergrænsflade, du har talt med Carsten om, og vi havde talt om på vores sidste møde.
Det kan ikke lade sig gøre. Glem det. Men det vil jo optimere brugervenligheden over for alle abonnenter, og samtidig gøre det mere intuitivt, som vi alle har talt så meget om. Det burde vel være relativt enkelt. Vi har altid gjort det på denne her måde, og så kan man ikke bare lave det om. I øvrigt vil jeg mene, at det vil tage mindst 3 uger at lave det. Og hvad skal jeg så tilsidesætte af andre ting? Men kan du ikke bare... Nej, siger jeg jo. Hvorfor kan du ikke forstå det første gang, jeg sagde det? Hvordan går det forresten med din samling af øletiketter? Jeg tror faktisk, jeg muligvis har nogle specialøl, jeg kan tage med på mandag, hvis altså du vil se nærmere på etiketterne. Har du det? Det vil jeg gerne. Jeg har nemlig fået en stor samling fra Thailand, altså med posten. Jeg er begyndt at samle på mærker fra Østen. Det må jeg nok sige. Jamen, så skal jeg nok huske at tage dem med. Nå, men... kunne vi se, om der var muligheder for at ændre grænsefladen alligevel? Ja. Jeg skal nok se på det og få det færdigt senest i aften. Tak for det, Tommy. Du er sgu en guttermand. Det burde heller kaldes afdelingen for udviklingshæmmede. Hej, Julie. Hej. Er du også ude at shoppe lidt velvære? Ja, både ja og nej. Jeg er faktisk ude for at købe en creme til Jimmys fodvorter. Det tør han simpelthen ikke selv. Gud, og du er også sådan en mand. Du skulle se Lasse i ansigtet den dag, jeg bad om at tage bind med hjem fra Netto. Hey, nu jeg har dig. Jeg talte faktisk med Karen den anden dag. Vi synes, drengene er begyndt at opføre sig vildt underligt. Hvad med Lasse? Jeg ved ikke, hvad der foregår i hovedet på ham nogle gange, men altså, et eller andet mærkeligt er der i hvert fald i gang. Han er begyndt at gå med mig ned på vaskeriet, hver gang jeg går derned. Vi skal jo have kvalitetstid, som han siger. Det lyder altså bekendt, det der. Jeg ved det ikke. Men for jo den artikel, jeg vil have delt med dig inden fra Designer Bolig. Ja. Jeg kan ikke få adgang til mit brugerprofil. Så er det jo heldigt, at din mand, der har lavet den, så spørger du bare ham. Jeg har egentlig heller ikke kunne logge på længe. Altså, jeg tror ikke, vi skal forvente det helt store fra ham fjolset der. For øvrigt, så tror jeg faktisk også, han er årsag til, at det ikke virker. Garanteret. Ja. Ved du hvad, skal vi købe noget lækkert til? Jo, lad os gøre det. Hallo? Hej, det er Rasmus. Hvor er du henne? Jeg er på biblioteket. Vi skal alle mødes nu. Jeg har en plan. Ej, det ved jeg sgu ikke rigtigt. Altså, kan du huske din sidste plan? I øvrigt, så er det heller ikke mine damer, der er utro, vel? Du er med i det her nu. Vi skal bruge dig. Men hold en sats. Hold en sats. Det ved du. Ja, okay. Fint. Ja, jeg kommer. Vi har desværre ikke flere kondomer i størrelse små. Skal jeg bestille nogen hjem til dig? Nej, jeg finder på noget andet. Altså, jeg ved godt, du har haft rigtig travlt sidste aften, men det er fordi, du er så dygtig. Altså, hvorfor fanden skulle vi mødes her? Er det en film med Janni, eller hvad? Ja, det er neutralt grund. Her kan ingen høre os. Altså, det er lige noget for dig, ikke? Så jeg tænkte på, om du ikke gad at hjælpe mig. Altså, jeg vil være godt træt af det her. Kan vi for helvede ikke bare konfrontere dem med deres profiler? Det er ikke godt være stille. Gider du godt klappe i, hva'? Det kan vi da godt. Jeg er altså faktisk enig med Jimmy. Det her, det er fandme ved at være for meget. Nej, det går nok ikke. Jeg mener også, jeg har set filmen før. Det går ikke. Jeg mener, de begge to dør til sidst. Det er fandme åndssvagt. Okay. Tak, du bare skal. Tak, du ikke. Nej. Det er kun hende, der dør. Stopper jeg altså med at forstyrre, ikke? Kan du ikke se, at vi har gang i noget vigtigt her? Kan vi ikke bare gå?
Jeg skal faktisk også lave pølser. Hør nu her, det handler om, at der er ikke nogen, der må opdage, vi har været og kigge i de profiler, ikke? Enten så skal vi få dem til at indrømme det, eller så skal vi tage dem på fast gerning. Det kan simpelthen ikke være rigtigt, det her. Hvad med, at du smutter, hvis ikke du kan lige lukke den i bageriet, hva'? Det er for helvede ikke noget bageri, det her! Så det, jeg hører dig sige, er, at du har fået Rasmus' albue i øjet. Igen. Og se her. Altså, du skal bruge de to, altså den der, ikke? Og så skal du den der, og så skal du den der, og så den der. Gutter, jeg kommer til at tænke på, at der er sgu da ikke nogen af vores damer, der ved, hvem Janus er der. Ej, prøv at høre. Det der, det kan jeg allerede høre, bliver noget rigtig lort. Hvorfor? Hvorfor? Vi kan sgu da bruge dig som lokkemad. Hør her. Lisette er også begyndt at stille spørgsmål. Og jeg er jo træt af at vaske tøj sammen med hende. Jamen, hvad fanden gør skyllemiddel også af... Er nytte. Hvor til fejl stinker vanilje. Er det dunlet, du bruger? Det ved jeg ikke. Prøv at høre, du skal bruge vanis. Jeg har set det fra reklamerne. Og det er helt vildt godt til genstridige pletter. Og det virker sgu. Kan man så spare på skyllemiddel, eller hvordan? En kop er, hvad du skal bruge. Og det er skide godt til græs på knæene. Altså, du ved... Når man har haft pigerne med ude i skoven, ikke? Faktisk, hvis du bruger eddike i stedet for skyllemiddel, så kan du faktisk få en længere effekt på det. Skulle vi lige fokusere her? Ja, selvfølgelig, selvfølgelig. Jeg tænker, at vi kan lave et eller andet tilfældigt møde, hvor at tøserne så tilfældigt kan rende ind i Janus, og Janus kan så prøve at score dem. Ja? Og så har vi dem, mand. Det er faktisk ikke så dumt tænkt, det der, Rasmus. Nej, vel, præcis, præcis. Og så er der ingen, der ved, om vi har været inde i databasen. Og voilà, problemet er løst. Hvem kan vi prøve det af på? Og hvor? Altså, faktisk så søgte Karen jo andre med samme interesser, ikke? Og jeg interesserer mig helt sikkert for det samme. Så hun må jo være klar. Du holder dig fra hende, det kan jeg eddermame love dig for. Hey, rolig nu. Jeg skal slet ikke på det der. Okay. Hvor får vi dem til at mødes henne, så? Du ved jo ikke ligesom, om det er en skidegod idé alligevel, vel? Det var din idé, ikke? Så du har bare været med på den. Okay. Okay, det forholder det her, ikke? Så kan vi også finde ud af, hvad fuck der foregår. Godt. Hvorfor vi dem til at mødes henne? En bowler om onsdagen, for eksempel. Bruger du også vanis, når du får græs på tøjet? Det bliver jeg nu stiller, det virker ikke på mig. Det var bare så forudsigeligt. Jeg smutter lige bare. Hej, jeg skal bede om en Pepsi. Hej. Hej. Kommer du her tit, eller er det første gang? Jeg har prøvet det før. Okay. Har du lyst til at bowle sammen en dag? Hvad mener du? Ja, så kunne vi drikke en sodavand. Den der skal jeg nok betale. Hvad er det egentlig, du vil? Hvad foregår der her? Hvad mener du? Jeg vil jo bare høre, om vi kunne lave en aftale. Er det ikke dig, der er Janus? Janus? Du kender mit navn? Har Rasmus sendt dig? Hvem er Rasmus? Prøv at høre, jeg er ikke helt dum, vel? Siger IT Incorporated, der er ingenting. Jeg ved slet ikke, hvad du taler om.
Jeg vil jo bare byde på en sodavand og høre, om vi kunne aftale noget. Aftale noget? Prøv at høre her. Måske du lige skulle tjekke, hvad der står på din trøje, inden du prøver et nummer på mig. Ja, det bliver 28 kroner. Ja. Jeg har ikke lige nogen penge med. Jeg skal på toilettet. Tror du, der skete ham noget? Kæft, var det flot, det her, Janus, der. Prøv at høre, jeg gider simpelthen ikke det her mere. Altså, hvorfor fanden er jeg overhovedet indblandet, altså? Det er sgu da jeres kærester og ikke mine. Fald nu lige ned. Der må da være en løsning på det her. Ved du hvad? Du holder på en handicapplads. Og hvad så? Er du handicap? Ja, det er da ligegyldigt, hvad jeg er. Det er dig, der ikke overholder reglerne. Altså, hvis der ikke er nogen handicap i nærheden, så generer jeg ikke nogen, vel? Må man så heller ikke gå på handicaptoilettet, når det er ledigt, og der ikke er nogen handicap i nærheden? Forstår du min pointe? Nej, hvor er du uforskammet, er du? Ja, det er da dig, der gør noget galt. Det er da ikke mig. Ej, nu må du kraftedeme stoppe. Nu skal jeg sige dig noget, din kælling. Jeg er så træt af det her. Jeg har haft en rigtig dårlig dag. Og så bare fordi du kommer ind og bryder vores samtale. Fordi jeg holder på en skide handicapagang. Er du fuldstændig sindssyg? Kender du det, når man bare sådan helt forstoppet? Jeg tror ikke, det er noget med dine kostvaner at gøre. Nej, vi får fisk om søndagen. Jeg døjer også så frygtelig med hæmorider, når jeg har hård mave. Tror du ikke, vi skulle tage den på et andet tidspunkt? Jeg mistænker lidt det på grund af fisken. Men så har du jo tænkt dig at gå til læge, eller hvad? Jeg har forsøgt. Men der var lukket på grund af sygdom. Må jeg stille dig et personligt spørgsmål? Helst ikke. Det er bare... Har du også haft drifter ved endetarmen? Du ved, så det bare svir sådan, når du laver pølser. Det må næsten være hæmoriderne. Hej, drenge. Jeg tænkte på, om I havde lyst til at hjælpe mig med vores printer nede ved os. Ja, det kan vi da godt. Lige om lidt. Og så tænker jeg på, om I havde lyst til at komme til housewarming hjemme hos mig på fredag. Vi er en masse søde piger, vi mangler nogle friske fyre, og så tænkte jeg, at det kunne være en god måde at lære hinanden at kende på. Det kan vi da godt. Ikke Jimmy? Super. Så ses vi. Hvad fanden er der lige sket her? Du ligner jo lort. Ja, undskyld. Jeg ved godt, jeg ser lidt maltrakteret ud. Jeg mener, Lasse. Du ser jo syg ud. Spis dog nogle flere vitaminer. Jeg får fisk om søndagen. Jeg vil forresten godt lige have, at de finder Janus og Rasmus. Der er noget råd med en af databaserne. Nogen har tilsyneladende været inde og snage i single flirt. Fuck noget røvhul. Det er også fordi, du absolut skulle ind og snage på de profiler. Nu har Carsten opdaget det. Au, hvad lever du? Jeg har Tommy med, da der lige er nogle ting, vi skal have styr på. Vi ved det godt, og det var ikke vores hensigt. Det er også bare fordi vores kone har været Hvad er det præcis, som I har fundet ud af?
Tommy har fundet ud af, at vi kan løse det, vi gerne vil have med den nye brugergrænseflade på design og bolig, som jeg også ønsker på single flirt. Men der er nogle fejl i databaserne, og I var som bekendt inde og pille ved et eller andet for ikke så længe siden. Ja, det er rigtigt. Vi var inde og lave nogle omstruktureringer. Giv os lige til mandag med at finde ud af, hvem der har gjort noget, og om der er nogen, der var inde og pille ved noget, som vi ikke er bekendt med. Det er i hvert fald ikke os, der har gjort noget. Det er jo heller ikke sikkert, der er nogen, der har været inde og kigge. Ja. Jo, ja, mandag. Så får jeg en status. Det er kraftedeme med noget lort, det her. Hej drenge, dejligt at I kunne komme. Der er øl i køleskabet, slår jeg løs. Ja, og det er sådan en hård en. Hey, kom nu herover. Hej, Flatfjør. Hvor kender du Lotte fra? Vi arbejder sammen. Nå, en skål. Der er ikke så mange drenge her, så det er rigtig dejligt, at I kom. Ja. Ja. Det er godt nok i orden, det der. Så husk nu lige på, at du har en derhjemme, ikke? Hey, slap lige af, mand. Har du glemt, hvad jeres kærester gør det samme? Jeg tror slet ikke, der er nogen grund til, at I har dårlig samvittighed. Måske I kraftedeme fyr den af, ikke? Og så har I tænkt så meget. Hey, nu skal I ikke sidde og være bænkevarmere. Ja, god morgen. Jeg tror fandme ikke på, at du kan gøre med en bordtennisbold. 200 på, at du ikke kan. Værsgo.
Det er noget rigtig lort. Hvad? Altså, jeg så ikke, du gramsede Trine på Babsen. Og der skete jo heller ikke noget. Nej, jeg mener sgu da med serveren for helvede. Vi er jo alle sammen fyret på mandag, når Carsten finder ud af, at vi har været inde og kigge på profilerne. Alt bliver jo lukket, så man kan se, hvem der har gjort det. Jeg gramsede hende sgu da ikke på Babsen. Hvor er der mest Rasmus? Hvad gør vi? Jeg tror, det vil nok lige, vi skal ind til de der vilde piger igen. Fald nu lige lidt ned, ikke? Jeg mener sgu da med hele vores situation. Vi er nødt til at fokusere på det, der sker. Det er noget fuck. Hvad fanden gør vi? Jeg har en idé. Åh, nej, ikke igen. Jo, vi får da bare serveren til at forsvinde. Forsvinde? Hvad mener du? Vi bryder da bare ind på arbejdet. Så stjæler vi serveren, og så er det problem sgu da løst, mand. Det er faktisk ikke nogen dum idé. Ej, prøv lige at stoppe en gang. Prøv lige at høre, hvad det er, I selv siger. Altså, jeg er på. Det er jo kun Mads, der er på arbejde på det tidspunkt, ikke? Så alarmen er slået fra. Så er der ikke nogen, der registrerer, at vi har været deroppe. Vi skal bare undgå ham. Så er der ikke nogen spor af os. Vi kan bare låse os ind. Det er jo perfekt. Ej, prøv lige at stoppe. Det der, det gider jeg simpelthen ikke at være med. Det kan I godt glemme alt om. Jeg tror, jeg smutter ind og ser det med bordtennisbolden en gang til. Hvis vi bliver taget i at have været inde og kigge på de profiler, så ryger vi alle sammen på mandag. Så du har ikke noget valg. Ja, kom. Så går vi. Hvad sidder de derinde? Vi skal ikke stille! Det gjorde du bare ikke, det der. Undskyld. Jeg tror, jeg fik noget dårlig kylling tidligere. Ja, dårlig er den i hvert fald. Vi får hjem nu. Føj for satan. Hvad nu? Hvad gør vi? Vi skal ned til serverrummet. Vi går den vej. Thank you.
Er det ikke bare den øverste server, vi skal bruge? Den her. Så for helvede, pas på, Mads kommer. Duk jer. Hvordan får vi egentlig fat i backup'en? Hvad helvede mener du med backup'en? Jamen, vi tager jo ligesom en backup af alle vores server. Så i tilfælde af brand og indbrud, kan vi være op og køre med den samme data på en time. Jamen, vi spejler jo alle harddiske. Det er simpelthen løgn, det her, ikke? Hvorfor fanden er der ikke nogen, der har tænkt på det? Det er sgu da basal viden. Nu er det hele jo spildt. Backuppen bliver jo lagret på en server i Polen. Ja, okay. Jeg ved godt, det ikke var så fucking gennemtænkt, okay? Nej, gennemtænkt. Det er for helvede. Undskyld. Vi er så meget på røven lige nu. Hvorfor er der ingen, der har tænkt på, at vi kører backup af alt, som ligger på vores server? Prøv at høre, jeg er så fucking træt af at være blandet ind i jeres problemer. Du er da lige så meget skyld i alt det her. Hvis du ikke havde dummet dig i bowlingcenteret, så havde vi for længst haft noget konkret, vi kunne bruge som bevis. Ja, du kunne jo godt lige have hjulpet lidt til herhjemme, hva'? Hej, Janus. Tak for sidst. Nu skal jeg nok komme og hjælpe dig. Jeg synes altså, du bruger meget tid sammen med de drenge. Jeg tror ikke, de er gode for dig. I opfører altså mærkeligt. Jeg snakkede også med Lisette og Julie, og de sagde, at deres... Prøv nu at høre her engang. Der sker utrolig meget inde på arbejdet i øjeblikket, ikke? Og du ved, hvordan Carsten han er. Jeg siger bare, vi snakker sammen. Ham der Janus, han er altså underlig. Hvad er det? Er det nu noget gammel lort, du skal skille ad? Det er Jimmys. Ej, jeg har glemt at købe kød. Du bliver altså lige nødt til at holde øje med Emily, mens jeg lige... mens jeg lige kører igen. Jamen, jeg skal jo ind med den her til Jimmy. Han er jo kommet for at hente... Nu kunne du godt lige tage og hjælpe lidt til herhjemme, ikke? Er det forstået? Ja. Prøv at høre. Jeg går lige ind til drengene, ikke? Så kommer jeg igen lige om lidt. Okay? Godt. Så. Hvor er Janus? Men han gik vist hjem for at tænke. Tror jeg. Nå. Karen, hun er lige smuttet. Jeg skal se efter Emily. Vi bliver altså nødt til at finde en løsning på det her snart. Jamen, før vi ser os om, så er weekenden gået, og så hedder det mandag morgen. Jamen, hvorfor fanden gør vi det her så indviklet? Vi kan sgu da bare tage tilbage på arbejde og sætte serveren tilbage igen. Altså, vi har jo ikke ødelagt noget, vel? Og selvom vi logger os ind på alarmen, så kan vi sgu da bare sige, at vi arbejder over. Carsten vil jo aldrig tro på, at vi har arbejdet. Hey, det er faktisk ikke så dårlig idé, det der. Altså, serveren den er jo lige til at plukke i igen. Ikke? Ja, så slipper vi for alle problemerne, mand. Vi har jo stadig ikke en løsning for, hvem der har været inde og kigge på loggen i brugerdatabasen. Jamen, Carsten kan jo stadig hænge os op på det. Jamen, hør nu her. Et problem ad gangen, ikke også? Måske kan vi købe noget tid på den del. Ikke? Så vil vi i hvert fald fjerne alle spor af indbrud. Okay?
Det er det, vi gør. Hvad med Janus? Vi behøver ikke Janus lige nu. Vel? Han er alligevel alt for hissig. Og jeg skal jo se efter Emily. Ja. Lasse og jeg skal nok klare den her. Det burde være simpelt. Okay. Fedt. Okay. Så lyser det sig alligevel, hva'? Nej, fuck. Altså, hvor fanden er de andre henne? Jeg har ikke set Janus. Lasse er på lokum. Og hvad har du så lavet? Jeg havde en uoverensstemmelse med en parkeringsvagt. Ikke andet. Kan vi ikke bare konfrontere dem med det, vi har på dem nu? Altså, jeg kan mærke, at jeg er ved at blive irriteret. Selvfølgelig kan vi ikke det. Vi kan ikke sige noget til nogen, vel? Så kan vi lige se, at vi har været inde i serveren, ikke? Er det ikke bare pisselig meget nu? Altså, det er bedst, hvis I ikke går ud på toilettet lige nu. Vi er fucked. Kan du ikke bare gå ind til Karsten og sige det, som det er? Jeg kan ikke. Ja, jeg skal på lokum igen. God, jeg glæder mig til at komme i skole igen. Hvad fanden, mand? De er sgu da blevet ombyttet. Karsten kommer! Karsten kommer! Karsten kommer! Nå, nu har vi fundet ud af det hele. Det var altså virkelig slet ikke vores hensigt. Hvad er det præcis, de har fundet ud af? Ja, det er, at jeg har testet den nye brugergrænseflade på design og bolig. Og så er det, at jeg tilsyneladende har fået byttet om på tingene. Så det vil sige, at I har altså været... Ja, det vil sige, at der ikke skulle være nogen problemer nu. Men vi kan jo lige prøve at logge ind på SingleFlirt server og se... Nej! All's good. Tommy, log ind. Så vil det sige, at det hele er vores skyld, og ingen af vores damer har været utro. Ja, altså, det var Jimmy, der fik overset, hvad der stod på skærmen, da han havde sit hoved begravet i Lottes bryster. Det havde jeg da ikke. Hvordan? Ja, altså, Jimmy må på en eller anden måde have overset, hvad der stod på skærmen, og dermed fået flyttet alle brugerprofilerne fra design og bolig over til SingleFlirt. Det giver jo heller ikke nogen mening, at Karen har en profil på design og bolig. Altså med den smag, hun har.
Og så var det jo at komme i tanke om, at vi har den gamle erstatningsserver stående nede på lageret, og den er der jo ikke nogen, der husker. Og bum, erstattet med den anden. Ja. Så er det hele jo endt lykkeligt. Hvad? Vi har jo sgu lige været skide i bukserne af skræk. Ja tak, det bemærkede vi. Vi kan bare tage det helt roligt. Jeg har selv gennemtestet det hele, og alt er ved det gamle. Så vi kan slappe fuldstændig af. Alle sammen. Shit. Og vi er enige om alt det her, det bliver mellem os, ikke? Altså, alt hvad der er sket. Ja. Cool. Alt betyder ingenting. Hvad nu det her for noget? Indgang til Yvonnes stripklub. Hold nu kæft, hvor var det tæt på, mand. Bryster. Ja, bryster. Ba-ba-bum, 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 ba-ba-bum